præsentere dig. Og jeg fortæller dig. Jeg kan slet ikke huske, hvad jeg skal sige. Kan du det? Så er det fint. Godt. Der har vi et særligt fokus på protein. Fordi når man ikke får så meget spis, så det første, der ryger, det er muskler. Det er muskler. Dem vi ikke har, der mange af nogen af os. Eller har haft. Damn, jeg tror jeg. Jeg vil have sat mig. Jeg tager dig ikke noget.